Det, der skal ske nu, er, at vi skal ind og hilse på trommemaskinen, som er... et slagtøjsorkester, som spiller alt muligt slagtøjsmusik fra Afrika og fra Sydamerika. Og det sjove ved dem er, at de ikke har fået en node, ligesom alle de andre. De har fået en fil med mig, der sidder og spiller på plastiklyd, og så skal de prøve at efterligne det. Hej, jeg hedder Frederik. Det er lyden. Det er super fedt, og med de vækslende trommer der, din dan. Nu er vi så på Jyllinge Kultur. Kulturskolen i Jyllinge. Jyllinge Skole. Nu er vi så på Kulturskolen på Jyllinge Skole. Kulturskolen i Jyllinge eller Jyllinge Skole. Det hedder Roskilde Kulturskoles underholdningsorkester. Og vi skal kigge på deres underholdningsorkester. Kom med indenfor. Hey! Hej! Jeg vil stå herop. Og det er så altså Kulturskolens underholdningsorkester. For tryllen. Kan vi bare gå i krig med det simpelthen? Jeg er så spændt. Det er godt. Sådan. Så det bliver jo så lidt kedeligt her. Lidt kraftigere og mere staccato, mere drama. Dum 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 dum. Ja. Dum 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 dum. Det er sådan en film, ikke? Ja, helt klart. Hvad sker der? Og det må godt, altså det må nok i virkeligheden godt tænke som forte det der i starten, for det trænger igennem. Ja, man må godt tage det meget bogstaveligt, den der, hvad hedder det, crescendo. Jeg tror, jeg fik sat crescendo på efterfølgende, så det er en mening, at den skal ende på. Men start fra en gang. Så næsten ikke nogen ansat, så nej, præcis. Okay. Hold da kæft, mand. Det er dejligt. Jeg tænker flere ting, kronologisk. Husk med de der, at de stopper altid på et fireslag. Så når I har jeres første soloindsatsen, der kan du, jeg synes faktisk, det var rigtig fedt, da jeg kom ind, hvor I havde den anden figur, som jeg ved ikke, om du har indlavet. Det er nemlig helt rigtig fedt, men kan vi ikke lave solofiguren om, sådan, så den siger... Fordi så er det lidt mere tema, så er der lidt melodik i det. Kan vi klare det? Optur. Når I har... er der nogen grund til, at du ikke er med på den også? Bare mere power. Fedt. Jeg får utrolig meget lyst til at spille shaker også. Det kan godt være på lørdag, at det bliver sådan noget. Ha! Det vil være skønt. Ja. Det er fedt. Jeg synes, arrangementet er super dejligt. I skal bare ikke være bange for at tyre. Kan vi prøve en sidste øvelse? Det kan vi sagtens. Nu bliver jeg helt red med, at du har et vildt sjovt job. Bare at du tæller fire takter, hvor, er det, hvor I spiller ud i luften og tænker... ude på savannen, ikke? Hold kæft, mand. Nu vælter det bare. Og så begynder at spille, fordi så tror jeg fandme på, at I lægger lortet ned. Det skal sige bang! Holy shit, der kom trommerne. Nej, det var dejligt. Ja, jeg synes, det er skønt. Jeg er bare målløs over at høre den rigtige lyd. Det er dejligt, så skal vi prøve det en gang mere, så skal jeg prøve at koncentrere mig. Super fedt. Kan vi få mere Hitchcock-vibe? Mere... Det er vildt fedt. Man får lyst til, at jeg aldrig stopper. Der er sådan en stor natklub. Står bag jer. Det er vigtigt, at sige bang. Yes. Vi glæder os rigtig meget til at høre det. Det i sammenhæng. I sammenhæng. Det gør jeg sagt mig også. Ja. Det er simpelthen så fedt, I vil være med. Altså. Det er godt.
Great. Yes. Det bliver så sjovt. Optur. Tusind tak for det. Yes. Dispensation her, fordi vi skal finde en lyd til det her. Et eller andet, som siger bram, et eller andet mere. Hvordan skifter man? Okay. Så det kunne være sjovt. Ja, og så måske kan man observere den, sådan, så du bare spiller alting. Så bare uden effekter. Væk med effekterne. Det er måske henne i... Ja! Kan du forlige dig med det? Ja. Okay, jeg vil jo nødt til at vade med elefantfødder ud over dit personlige udtryk. Nej, det kan jeg godt. Det kan jeg Nå, så bliver man alligevel degraderet til de små shaker. Det går i strålen. Ja, det er godt. Jeg tror, at med teamen så bliver det fantastisk. Ja. Og du har bemærket, at jeg har påtaget mig en rolle. Ja, det kan jeg se. Mm-hmm. Hvad? Der mangler en shaker. Så, nej. Er det sjovt? Jeg har så ikke spillet højere. Nej, men du kaster os ud over klippen, og så håber det hænger sammen. Ja, det er rigtig sjovt at spille. Fedt. Ja, det lyder rigtig godt med de der ting, der kommer rundt omkring, og så kommer der noget lige fra den ene side. To takker før at se Jemmer. Meget, må godt være mere overdrevet. Ja. Er på det, der skal have fuldt hammer på. Ja. Godt. Så kommer der nogle børn på nu. Det er meget nem stemme, og vi mangler et klaver, en klaverstemme i morgen. Ja. Jeg vil prøve at ringe til Anders og høre, om der altså, ikke er... hvilken som helst musiklærer kan spille. Hvordan synes du, det gik? Ej, jeg synes, det gik super. Tilfreds? Ja, jeg er meget tilfreds. Der skete nogle... noget, da du sagde, altså da du sådan, du sagde nogle ting til. Ja, men det er det. Men det kan man ikke, hvis man gør det hver gang, så bliver det også... Nej, jeg ved det ikke. I morgen, der skal vi nok... Jeg håber, at vi kan få den en, måske to gange til forberedende. Det er jo ikke så langt. Roskilde Kommunes bykomponist, Frederik Tog. Ja, kommer her løbende, det er godt. Hey. Først skal jeg sige tak til jer og hele den her kommune, faktisk. Hvad bedre end at slutte mit forløb herude med et stykke, hvor at vi har skummet fløden af ensembler, som Tom har savnet til mig. Lang historie. Tusind tak.
langt over forventning. Ja, det var lidt kaotisk at øve det måske engang, men det var rigtig, rigtig sjovt, og det gået rigtig godt. Lyden af Roskilde, jamen, jeg synes, det, altså, igen, det er jo helt vildt spændende, når man får de der genre til at mødes. Og det må man jo sige, det her er et rigtig godt eksempel på, at det kan blive noget helt nyt og spændende. Ej, det var fedt, mand. Det er fandme sjovt. Mere.